Fuck dig selv! Sådan startede vores møde med den her lille dreng. Vi gik ud på gangen og var på vej som hospitalsklovne. Og så hører vi det her brøl. Vi er på børnecancerafdelingen. Vi står inde på en stue. Der er en dreng. Han er 7 år. Han ligger og vrider sig i sengen. Han skal have kemo. Han er bange. Virkelig bange. Og det er fra ham, gå fuck dig selv, kommer. Så Baglæns og Pogo, vi står der for enden af sengen. Gå fuck dig selv, haps! Jeg griber den. Jeg råber, ja for helvede, gå fuck dig selv! Og danner broen, så han ikke længere er alene om at have ordene. Han er ikke længere alene om at være bange. Nu er vi pludselig 3. Bang, jeg smækker til min makker. Ja, ja! Og vi bliver enige om, at det her, det skal ikke kun være mellem os 3. Vi skal have det længere ud. Vi løber hen til vinduet, vi åbner det, vi råber ud igennem vinduet. Han får lov til at råbe med. Han får lov til at skubbe det ud af sin mund og ud af vinduet, hele vejen ud af værelset. Og på et tidspunkt, så bliver det til den smukkeste melodi. Gå, fuck dig selv. Så nu kan han slappe af. Vi har hans ord. Vi har hans kamp. Han kan høre dem, og så kan han bare hvile. Mens vi gør det og holder rummet og holder hans kamp stadigvæk, så kan mor age ham, så hans krop kan slappe endnu mere af. Og sygeplejerskerne, de kan komme til, så kemoen kan blive sat i gang.